Jeg står her med Poul i radiobygningen. Er det det, vi kalder den? Radiohusets koncertsal. Hvad er det, vi kan forvente herinde? Det er jo fandme, det bliver sådan en fantastisk. Det er under under, der spiller nu, de her sådan nogle rumrejsedragter på. Er det krumhalsedragt? Rumrejsedragter. Rumrejse? Lad os lige gå ind og se rumrejse. Vi går lige ind og tjekker scenen ud. Krumhalsedragt. Jeg stiller lige et spørgsmål, og du svarer på det. Ja. Og så ender en flaske whisky til dig. Ja, han markede op, okay. Man har levet i sin ungdom. Ja. Men det er alle sammen sagt, du er Jesus, du er der. Og booty, og man er helt generet. Men første gang, man faktisk fik den sned indenbord, så ja. En lille, du ved, Holbæk-sylfide. Ja. Hvornår? Da jeg var, jeg tror faktisk, dagen efter min 17-års fødselsdag. Jeg var 14. Var du 14? Gammel jæs. 13, 14, 12, ja, jamen, jeg tror, eller er du en 6'er? Jeg tror sgu, jeg var lovlig og alting. Jeg tror, jeg var 15. Det var i familiens skød, så det var en undertrykket omgivelse. Ja, selvfølgelig. Man sov godt. Ja, bestemt. Det har man ikke set tiden. Nej. Nej. Jeg var 13 år, og det må være 1984. Hvornår blev du født første gang? 1992. Du var mellem 16 og 17. Var det en dansker, eller var det i udlandet? Var det noget, du ved, jeg var i Grækenland? Nej, det var det slet ikke. Det var herhjemme. Giver du en krammer? Ja, det er i orden, du. Vi ses, Poul. Du har også fået to, så er det stille. Jamen, er du gal? Jeg tager krammerne, som det kommer, fordi det er det eneste liv, jeg har. Nu skal jeg ind og passe mit arbejde. Jeg gør det, og jeg ved, at du gør det godt. I lige måde. Hej med jer. God aften.